Sådan, så er vi nået til Enderdragen. Jeg har lige prøvet lidt her, og lidt at kæmpe imod den. Så nu skal vi lige se, om jeg lige kan få ordnet det sidste. Den er væk. Den er oppe, så må jeg lige ned igen. Dum, bum, bum, bum. Jeg har fået nakket den lidt, så jeg håber på, at jeg lige kan få det sidste ud af den, og se, hvad der sker. Og jeg har ikke flere pile tilbage, så det er jo tæt på, jeg må komme. Så jeg håber bare på, at jeg lige kan... Yes. Ej, og så blev jeg lige af en endermand. Ej. Øv, bøv. Nå, jeg må tilbage. Så fuld liv. Og så lige en endermand. Øv, bøv. Men jeg er tilbage i fuld firespring. Og som I kan se, der er Enderdragen, han er lige ved at være færdig. Så jeg skal lige finde min lys, så jeg kan komme helt ned. Så vi kan, det var ikke der. Så kan vi se, om hvad der sker, når Enderdragen er færdig. Det har jeg endnu ikke set endnu. Så det er jeg ret spændt på at se. Er det hernede? Jeg kan ikke huske, hvad vej jeg skulle gå, men det er også lige meget. Vi skal se, at Enderdragen dør. Eller, det håber jeg da. Jo, det er hernede, fordi der er lys. Ekstra meget lys. Er det ikke rigtigt? Jo. Og jeg kan høre... Jeg er så tæt på. Sådan. Hvad sker der? Yes. Sådan. Så fik jeg lige klaret det. Hallo. Og hvad så? Hvad sker der så? Sker der ikke mere? Der sker måske ikke mere. Eller hvad? Der sker måske slet ikke mere. Det var da... Og der... Nu er Enderdragen i hvert fald færdig. Hvad så med alle de der Enderman? Og der? Nå. Hvad med det æg der? Nå. Det var måske det. Hvad så? Hvad sker så? Kan I fortælle mig det? Hvad sker der så? Eller... Hvad er det med den der? Kan man samle den op? Eller hvad sker der? Der sker måske slet ikke noget med den der. Det er også lige meget så. Men Enderdragen er i hvert fald død. Og hvis der er, jeg lige har misset et eller andet, kan I så ikke lige skrive en kommentar om, hvad det er, jeg har misset? Fordi så må jeg jo bare tilbage. Fordi det her, det har jeg ikke rigtig nogen idé om, hvad det går ud på. Nå, jamen, Enderdragen er færdig, og det har også taget mig noget tid nu, men den er... Finito. Enderdragen er færdig. Men hvad skal jeg så? Jamen så vil jeg bare sige tak for denne gang og på gensyn.